kontakt med mennesker, der arbejder inden for det fritids- og ungdomspædagogiske område rundt omkring i alle landets kommuner. Jeg hedder Søren. Jeg er forperson for FASE og arbejder til daglig i Klub Roskilde Øst. Jeg vil sammen med min kollega Svend tage til Middelfart, hvor vi skal høre lidt mere om, hvordan det ser ud der. Svend, vil du præsentere lidt? Ja, jeg hedder Svend Bak, og jeg er selv uddannet pædagog og har arbejdet som pædagog i mange år og undervist inden for det pædagogiske område og interesseret mig for fritids- og ungdomspædagogik hele vejen igennem. Og som sagt, så skal vi til Middelfart. Vi skal over til dig, Christina, som er afdelingsleder i Middelfart Ungdomsskole. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv og omkring Middelfart? Det kan jeg sagtens, og tak fordi jeg måtte komme og fortælle om vores ungdomsskole. Jeg kommer som sagt fra Middelfart Ungdomsskole, hvor jeg er afdelingsleder for klubber og fritid. Og jeg kommer med en baggrund som pædagog og administrativ uddannet, hvor jeg igennem mange år har ved med at kunne veje ind igennem ungdomsskolen. Jeg har jo blandt andet arbejdet rigtig meget i klubber og været projektmedarbejder, været underviser, og faktisk så har jeg både været pædagogstuderende og så arbejdet. Jeg fik mit allerførste uddannede job som administrativ medarbejder, det fik jeg også jo. Men inden jeg kom til Middelfart Ungdomsskole, der kom jeg fra et andet lederjob på en specialskole, en folkeskole, også i Middelfart. Og da den stilling blev slået op her i Middelfart Ungdomsskole, så var jeg selvfølgelig nødt til at søge den. Det er sådan lidt ligesom om, at det der ungdomsskole, det er bare noget, der bliver ved med at trække for mig. Christina, kunne du ikke fortælle lidt om, hvordan I er organiseret inden for det fritids- og ungdomspædagogiske område i kommunen? Jo, det kan jeg sagtens. Vi er organiseret under børne- og ungeforvaltningen, og der har vi jo så en et skoleudvalg over os, og vi har vores egen bestyrelse. Og så er vi organiseret på den måde, at vi har en ungdomsskoleleder, og så har vi en viceskoleleder, og så er jeg som afdelingsleder. Og så har vi derudover nogle forskellige tilbud. Vi har 10. klasses tilbuddet i Middelfart Kommune, det ligger her ved os, altså det helt ordinære tilbud. Så har vi et specialtilbud. Vi har SSP i ungdomsskolen også. Så har vi fritidsundervisning, og vi har både juniorklubber og vi har ungdomsklubber. Og så derudover så har vi også ungdomshuset Walker, som er et ungdomshus-spillested, hvor vi blandt andet har øvelokaler, som unge kan komme og låne. Så I har faktisk både normalområde og specialområde og en opsøgende chance, og det der Walker, er det så også til sådan 25 eller sådan et eller andet? Eller hvad er aldersgruppen der? Det er faktisk sådan, at vi også har noget, der hedder sommerferieaktiviteter, og det er aktiviteter for børn, som er gået ud af 0. klasse. Så det vil sige, at de er der en 6-7 år gamle, og så har vi helt op til 30 år, må de være ude i Walker. Okay, så jeg har faktisk et virkelig bredt spænd af aldersgruppe, som I bliver bedt om at arbejde med. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad er de aktuelle politiske, organisatoriske og ikke mindst ledelsesmæssige udfordringer i Middelfart? Jamen, jeg tror, det der fylder allermest for os lige nu, det er, at vi er gået fra at være en socialdemokratisk politisk styret organisation, og det har vi været gennem rigtig mange år, til at vi nu har fået en venstreborgmester og et byråd, der ligesom består af rigtig mange forskellige partier, og det er de der mange forskellige partier, der ligesom har fået et flertal. Og så samtidig, så må man sige, at vi har rigtig mange nye byrådspolitikere inde i den her valgperiode også. Og så samtidig, når det er sagt, så har vi en konstitueret børne- og ungechef, og vi har en konstitueret skolechef. Så det spiller selvfølgelig en stor rolle ind i vores hverdag, hvor vores primære opgave lige nu er at drifte selvfølgelig, som vi plejer, men også at klæde vores nye politikere rigtig godt på til at løse den her opgave. Fordi at jo nemmere vi kan give dem nogle oplysninger omkring, hvad det er, vi står for som ungdomsskole, får de jo også nemmere ved at støtte op omkring det arbejde, vi laver, og træffe de valg, som de nu skal som lokalpolitikere. Og inden for det sidste område her, der tænker du, der er særlige ledelsesmæssige udfordringer. Det der med at klæde politikerne på, de nye politikere. Det synes jeg, der er, fordi jeg synes, at nu kan man sige, at jeg bruger rigtig meget af min ledelsestid på at
at lede vores klubber. Og der synes jeg, at der måske er potentiale i, at man kunne være bedre til at formidle det, som klubber faktisk kan. Det er netop det her med, at det er præstationsfrie rum, og hvor det er rum, hvor man kan sige, at hvis man har det svært på nogle af ens andre livsarenaer, så kan man sige, når man kommer i klub, så kan man sige, så er det nogle andre færdigheder, der ligesom giver den der sociale accept og status. Så det kan være, at man er super god til at bage pandekager, eller mega god til at bygge et eller andet kreativt, som så giver den der accept, som man har svært ved at få andre steder. Og det tænker jeg jo er helt uvurderligt i de her tider, hvor man snakker rigtig meget om børn og unges trivsel, og hvordan vi som professionelle kan skabe en forandring og skabe nogle bedre vilkår for at være barn og ung. Og der tænker jeg jo, at der er kæmpe uudnyttet potentiale inden for klubregi. Jeg tænker også, nu er du en erfaren leder, og så når der kommer nogle nye politikere ind, så er det jo noget med også at genfinde en eller anden gejst og se det der med, at der er måske også en mulighedsrum i at kunne få, jeg lavede nogle andre fortællinger omkring det arbejde, vi laver her i 2026. Ja, bestemt. Altså, nu var jeg så heldig, at jeg var med til KL's børne- og ungetopmøde i sidste uge, hvor jeg faldt i snak med nogle af vores lokale politikere. Og jeg må jo sige, det med stor stolthed, jeg kan præsentere det arbejde, vi laver i vores klub, og jeg synes simpelthen, at det er fantastisk godt, det der foregår rundt omkring, og det er jo virkelig noget, der gør både på børn, unge og forældre og samarbejdspartnere, at det gør en kæmpe forskel. Så derfor er det jo også helt vildt vigtigt, at vi som klubområde er skarpe på, hvad det er, vi kan, men faktisk også er rigtig dygtige til at formidle det videre. Og der tænker jeg, der har vi igen et potentiale, i hvert fald i Middelfart, i forhold til det her med at fortælle de gode historier, for dem er der faktisk rigtig mange af. Kunne du fortælle os lidt om, hvad det er for nogle, apropos det sidste, du siger her, hvad det er for nogle ungdomsproblematikker, I står med, som er væsentlige for jer? Og hvordan I lykkes med at handskes med den? Altså jeg tænker, der må man kan sige, at vi havde for eksempel et eksempel med en dreng, og det er så godt nok mere et barneudfordring, kan man sige, eller en børnegruppen. Et barn, der skulle starte i vores juniorklubber, og der må de starte 1. marts, når de går i 3. klasse. Og der inviterer vi altid skolerne til sådan et overleveringsmøde, hvor vi drøfter de forskellige børn. Og i hvert fald, vi drøfter ikke alle børn, men vi drøfter de børn, hvor vi tænker, at de kunne godt have brug for en særlig kærlig hånd i forbindelse med overgangen til at starte i klubregi. Og der kan vi jo nogle gange opleve det her med, at man inden for skoleregi har meget fokus på det her med, om man nu kan leve op til de her mål, som skolerne de stiller. Og det er egentlig rigtig et langt stykke hen ad vejen af det, børnene de bliver målt og vejet på. Og der sad vi sådan helt konkret med en dreng, som havde nogle vanskelige familieforhold, og han havde det faktisk også rigtig vanskeligt i skolen. Måske var der en sammenhæng imellem adfærden over i skolen og det vanskelige liv i øvrigt. Men det var faktisk blevet så grelt, så at de andre børn fra klassen, de var begyndt at trække sig, og faktisk så var forældregruppen inde i den klasse, han gik i, de var også begyndt at trække sig. Så da vi havde siddet til møde i omkring 20 minutter, så var vi nødt til at spørge skolen, jamen, hvad er det så, den her dreng han kan? Og det gav jo så ligesom et helt andet afsæt for de her drøftelser omkring drengen. Og da vi så får lavet en overgang for ham, hvor vi starter ud med, jamen han skal kun komme i klubben en halv time ad gangen, jeg kan ikke huske, om det var et par gange om ugen, så blev han kørt stille og roligt ind i klubben, og han får jo vist, hvem han er som person dernede. Så alle de vanskeligheder, de narrativer, der var omkring ham over i skoleregi, dem må vi sige, dem kan vi ikke se over i klubregi. Og han er vel integreret i gruppen i dag og tager stor ansvar for hans klub og er faktisk også har hjælperoller i forhold til nogle af de yngre børn, når de starter i klubben nu. Så jeg synes helt bestemt, at det har været en kæmpe succesoplevelse for ham over, og det viser rigtig meget, hvad det der arenaskifte kan, når man er bevidst om,
at man skal modtage et barn, som lige har brug for hjælp til det der skift. Og det synes jeg er noget af det, personalet i Middelfart er afsindigt dygtige til. Så har vi over i vores ungdomsklubdel, der har vi igennem en årrække haft et rigtig hårdt miljø. Da jeg startede her, der sagde jeg, at det var sådan lidt ligesom at træde ind i den film, der hedder Sin City. Det er sådan en sort-hvid film, og så en farve indimellem, men det var sådan et meget hårdt miljø, synes jeg, at træde ind i, og jeg var sådan lidt overrasket, for jeg tænkte egentlig, at jeg kom fra en kommune, hvor der også var et hårdt ungemiljø. Men det var vi jo nødt til at forholde os til, fordi det var ikke sådan, det skulle være. Normen skulle ikke være, at vores klubmiljø var sådan et hårdt miljø. Så der har vi faktisk arbejdet sådan helt målrettet med det der med at få de rigtige medarbejdere til at stå ude i klubben. Vi havde rigtig mange unge medarbejdere før, som enten gik i gymnasiet eller lige var gået ud af gymnasiet, og de kunne faktisk godt blive bange, når de stod med de her unge mennesker, som havde lidt attitude. Vi har også ændret noget i forhold til vores organisering, altså hvordan er det, at vi ligesom rekrutterer andre typer af medarbejdere, end det vi havde før, fordi vi havde en oplevelse af, at vi havde rigtig mange medarbejdere, hvor det var deres sekundære eller måske tertiære arbejde, det var, at de skulle i klub. Så det her med, at vi er blevet primært beskæftiget, det giver et helt andet afsæt til at klæde medarbejderne på til at løse den her opgave. Og noget af det, vi har snakket rigtig meget om, det er det her med, at man skal ture at være voksen. Man skal ture at være rollemodel og ture at byde sig til som voksen. Så jeg tror egentlig, at det har været noget af det, der har været den største forandring på vores klubområde. Det er det der med, at selvom man kommer med store dynejakker, så er de stadigvæk unge mennesker, som har brug for nogle voksne, som er klar og tydelige på, hvad det nu vil sige at være voksen. Har I også organiseret personale anderledes, altså personale møder, faglige fokus og sådan nogle ting der? Det har vi. Altså, vi arbejder meget bevidst med det her med at klæde hinanden på, i forhold til, at vi skal kunne have succes i vores arbejdsopgaver. Så derfor så er det nu sådan, at klubberne de har fået hver deres koordinator, som har gulvtid. Altså det vil sige, det er også en kollega på gulvet. Og så har man ude i, vi kalder det enten klubber eller klynger, og klynger, det er fordi, at der har vi for eksempel 3 klubber, som har den samme koordinator. Og det kan være fordi, vi har en klub, eller en klynge hedder det, hvor der er 3 klubber, og det er fordi, de så kun har åbent 2 dage om ugen hver især, altså ud af hinanden, og så er der selvfølgelig nogen, der har åbent 2 af gangen. Men de har ude i klubberne eller klyngerne, der har de et ugentligt teammøde, de har ugentlige personalmøde, de har også pædagogisk forberedelsestid, altså tid til at forberede de aktiviteter, som skal være ude i klubbens åbningstid. Og derudover så har de også tid ude i klubberne til at løse praktiske opgaver, hvis man har et skab, der skal ryddes op i, eller man har noget udeareal, hvor der skal gøres klar til noget rollespil, eller hvad ved jeg. Så på den måde, så har vi valgt at prioritere den her forberedelsestid. Og så har vi også nogle fælles faglige arrangementer, altså på tværs af alle klubber. Og dem har vi 4 gange om året, hvor hele personalegruppen er samlet. Og der har der tidligere været sådan, at når man havde dem, så var det sådan lidt, nej, hvad skulle de nu? Og der havde jeg en med. Jeg har tidligere givet udtryk for, han synes simpelthen, at det der med at skulle til de der møder, det var simpelthen barskt. Han synes, det var hårdt. Og så gik jeg til ham første gang efter, vi har haft det her fælles personalemøde, og så sagde jeg til ham, nu ved jeg godt, at det ikke lige er sådan, at det du ønsker allermest og synes er allermest fantastisk. Men hvordan var det så? Og så sagde han til mig, det har jeg i hvert fald aldrig sagt. Og jeg synes i øvrigt, at det var helt vildt spændende, siger han så. Der blev den der fortælling om, at vi kan faktisk godt øve os i at tale et fælles fagligt sprog, og at vi kan godt dele refleksionerne med hinanden, det vi ser, og at det der med, at vi står sammen skulder ved skulder som organisation, når tingene bliver svære, og det der med, at vi får også drøftet de der ting med, jamen hvorfor er det vigtigt, at vi gør tingene ens? Jamen hvorfor kan en ung, som ikke bor i kommunen, komme ind i en klub, men i en anden klub? Og hvad giver det så af
udfordringer, hvis man kommer til at slække på de aftaler, der er. Derudover så har vi prioriteret sparring også. Så i virkeligheden så har vi sat rigtig meget fokus på det her med den faglige udvikling. Jeg tror, der er ved at være gået et kvarter, er der ikke? Så... Jo, det er det. Altså, så det, jeg hører dig sige, det er det der med, at hvis man prioriterer fagligheden i det ungdomspædagogiske arbejde, så kan man faktisk også få nogle resultater. Og det er jo både med det ressourceorienterede børnesyn, så vi bruger det der med, at vi er et andet sted, vi kan møde børnene, om det er i et brobygningsarbejde, eller om det er de unge med dynejakkerne, at vi stadig bare kan møde dem som mennesker. Men at de mennesker, som skal arbejde med os her, hvis det er fagligt dygtige mennesker, som kan have det som deres primære arbejde, så er der også større chance for, at vi lykkes med det. Det var da en fantastisk udvikling, du har været med til at lave der, Christina. Man kan sige, at det er faktisk ikke mig, der har gjort det. Det er mine medarbejdere, der har gjort det, og de er simpelthen fabelagtigt dygtige, fordi det er jo simpelthen sådan, at jeg kan sagtens sidde her som leder og sige, nu går vi den her vej. Men det er ikke mig, der får tandhjulene til at køre. Så jeg tænker ikke, at det er mig, der tager æren for det her stykke arbejde. Ikke al æren. Men lederskab og følgeskab hænger jo lidt sammen. Christina, hvis du skal give stafetten videre, hvem skal du så give den videre til? Jamen, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at give den videre til Sanne Slot, som arbejder i Esbjerg. Fordi jeg ved også, at de har gang i noget rigtig spændende over ved hende. Jamen, så tager vi stafetten videre til Esbjerg. Tak for snakken, Christina. Tusind tak, Christina. Det var skidespændende.